Det vi præsenterer her på Akermark, det er en 3 meter VM-såmaskine. Den kommer fra Finland. VM står for Viskan Mitali, og det er en skivskærs-såmaskine, som har separat ophængte skivskær. Det betyder, at den kan så direkte, uanset jordstrukturen, fordi den følger terrænet. Den kan ændre skærtrykket under kørsel fra 50 til 175 kg per skær. Den kan placere gødningen direkte under sagen, 3 cm under udsagen. Her på den her maskine har vi påmonteret en tallerkenhav for at vise, at vi kan bearbejde jordstrukturen og planere foran såmaskinen. Fordi når vi kører direkte i sådan noget ujævnt noget som det her, så vil vi blive ved med at have ujævne spor. Den er også velegnet, når vi kommer i noget stiv plovjord. Fordi det jord, vi har her bagved, som er meget kraftigt, der er pløjet op, det vil vi ikke kunne slå ordentligt i stykker og planere ordentligt bare med en planerplank. Der har vi jo en tallerkenhav til at skære det i stykker, og dermed bliver det jævnt. Princippet her er, at man pløjer og kører over én gang, eller man sår direkte om med tallerkenhaven foran.